Så optager vi igen her, og velkommen tilbage til afsnit 7 af det er reporter John Olsen, Monko TV, med en lang tv-serie om, hvordan jeg akavet forsøger at samle min første Skelectrix racerbane, og det her det er simpelthen del 7, og jeg skal lige have mine briller på. Men del 1 og 2 har jeg set, og del 3 er uploadet og klar, men den var 24 minutter, så jeg tænkte på, at det er ved at blive mørkt, og klokken er 20.04, og del 4 er på vej, og del 5, det er sådan lige lidt på 400 megabyte, det skal jeg trykke på udgive, eller bliver det kommer del 5 kommer så ud før 4-5, hvis jeg ikke lige venter. Så der er 20 minutter, man tænker på lige at køre lidt race. Det er ikke race, jeg kan ikke finde ud af at køre det første gang, men vi har simpelthen fået samlet racerbanen. Og det er simpelthen mørkt udenfor lige om lidt. Men jeg har simpelthen tænkt på at putte noget strøm. Sidste afsnit 6 fik vi sat det sidste på. Og jeg har lige sms til manden, at jeg er glad for racerbanen. At den virker, men der mangler lidt tilbage. Jeg ser, at der mangler lidt på den bro, mangler de der plastikdupper der, man kan se lidt af det her. Ja, de her, der sidder kun en side, og der skulle simpelthen være tre gange så meget, der skulle sidde i en anden højde. Der var kun to i den højde her, så sidder den ene og den anden side. Og så er lagt, og der skulle selvfølgelig også sidde lidt her. Den anden side, der sidder faktisk skulle sidde lidt højt her. Den sidder ikke sådan lige særlig godt, den bro der. Men jeg tror så godt, at jeg har kørt den forkerte vej. Men nu prøver jeg at køre den her vej her, men jeg har ikke lige gået. Jeg skulle nok lige kravle rundt og gå skinnerne igen der, men vi skal i hvert fald have noget strøm, tager vi strømmen for laptopen. Og der er transformatoren, der er her. Er vi her? Og jeg har simpelthen strøm på igen, men jeg synes simpelthen, det er svært at køre, fordi der er ikke rigtig sådan nogle rigtig lange sider, hvor man kan få den op i far. Men jeg skal lige kravle rundt, og så skal jeg presse, som jeg tror, at det sidder der. Men der kommer jeg så sådan et startsæt næste uge. Jeg fik for 150 kroner med 100 kroner fragt. Det er 80 kroner, så der kommer. Jamen nu bakker jeg. Jamen det er altså. Det kan man ikke. Det er den rigtige vej, jeg kører. Man kan ikke køre en baglæns. Så det var den vej, man skal køre. Og der er problemer nu, at den ene bil ikke rigtig kører. Men det vil jeg sige, at jeg kan også kun køre med en bil ad gangen. Det er så lige meget. Ja, det er. Ja, nu er der ingen anden, der kører. Ja, jeg ved ikke, hvad der er galt. Nu er jeg lidt morgen på TV. Det virker i hvert fald lige før. Men der er strøm i. Der er ingen af de her håndtag, der virker. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Man kan jo ikke gå stykker, bare fordi jeg bakker sådan lidt tilbage. Ja, nu er det virkelig helt ind i den. Jeg ved ikke, hvad der er galt nu. Købt der lige før i hvert fald. Sidder på sporet.
lige ud i den ene her. Jeg skal også vikle de her håndtag, de sidder helt viklet ind i hinanden her. Ja, nu er den stoppet allerede. Men det kommer jeg altså meget til. Og skal det rundt, men de skal altså sådan lidt op i fart der. Så er jeg også den forkerte hånd. Der er ikke rigtig nogen dampsider. Jeg siger, man kan ikke rigtig sådan få den op i far. Ja. Ja, men vi skal lige gå hjem. Du har gået lige løs her. Virker der? Jamen det jeg siger, der er ikke sådan rigtig nogen. Man kan ikke sådan bare give den gas der, fordi så skulle have en langside på 5 meter eller sådan noget. Stop før de der krydser. Man skal huske, at man lige lægger håndtaget fra sig og så ned med de virkerne. Men jeg skal lige krave rundt og... Hvis jeg bare rører gashåndtaget, så rører bilen af der. Og fordi den bro sidder ikke helt rigtigt. Nu vil den ikke køre den anden her. Nu kører den. Ja, så stopper den. Jeg ved ikke, om man kunne optage. Det var bare lige for at lave det. Det var simpelthen bare lige for at optage, jeg lige sidder og kører lidt. Jeg ved ikke, om man kan optage noget mere spændende vinkel her. Man kan selvfølgelig optage, at jeg stiller kameraet her. Og kommer her på langsiden. Ja, kan jeg prøve at optage her. Jeg kan faktisk se... Ja. Jeg vil lige optage her. Og som sagt, der er mørk ude i kameraet, ikke så godt til helt mørk. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvordan jeg skulle kunne gasse op. Og jeg kan simpelthen få kort afstand til, at man både kan gasse op og bremse ned. Det fik jeg ikke meget ud af. Ja, nu virker den egentlig ikke. Det er meningen, at man skal gasse op på langside og ned i svinger. Men de langside er simpelthen så grove,
Jeg er ikke andet kvart sekund, så det kan jeg ikke love. Jeg har set de sådan pumper, og dem der kører har set de pumper sådan på gashåndtaget meget meget hurtigt, altså gas på de lige stykker, og så gasser ned. Ja, jeg ved ikke lige, hvad virker for. Men ja, det skal jeg sidde og lege med, men jeg skal have sådan en lag counter, og jeg skal også have en tidstræder, så kan jeg jo ikke rigtig sådan køre ræs. Jeg kan selvfølgelig sige, hvis jeg giver den gas der, så flyver den bare af der. Så. Nu river jeg den der strømskin helt af her. Så det skal jeg i hvert fald ikke. Det er meget hurtig bil. Ja, nu har vi ledning på vejen her. Så. Der rører den jo bare lige af med det samme her. Virker så, jeg kan lige på det her spor her. De her bliver lidt slidte, de her. Der er sådan nogle dimdutter til strøm. Nu har jeg prøvet at løfte den lidt op her. Ja, det virker derfor. Men det er en defekt. Du ved jo, at det er måske derfor, at de sælger, at der er defekt på en bil. Sådan er det, når man køber et brugt sæt, men jeg har så givet 600 for det med levering. Men lige nu er det kun den grønne bil, der kører. Jeg kan simpelthen ikke jordgasse op, fordi der er ikke rigtig nogen langskyder på den her. Jeg skal være meget af balance op. Med den her bil her. Den virker i hvert fald fint for. Men jeg har også kørt den af vejen. Det kan være, at det er mig, der har ødelagt. Det var nok til, det tror jeg ikke, det skulle være nok til at ødelægge. Bare ved det, jeg har gjort. Jeg har kørt af 100 gange for mig der. Nu må jeg prøve den anden controller her. Ja, controller fejler ikke noget. Så ser den anden ved. Jo, det vil den godt nok. På det højre spor. Jeg tager altså ikke lige telefonen nu, fordi der er nogen, der ligger og laver telefonfeeds. Efter jeg har fået 1000 følgere på YouTube. Så jeg skal lige afvise kaldet her. Nå, det gjorde han ikke. Gider ikke. De ringer op og siger et eller andet opslag. Det gider jeg simpelthen ikke lige nu her. Men det er en, der
der ringer. Man kan se nummeret, så jeg ved ikke, hvem der er. Så de kan lige sende en sms og sige, hvem, hvad de vil. Men det skal man altså også tænke på, når man optager til YouTube, og lige pludselig en masse tusind mennesker, der sidder og kigger der, når de kan finde på at signalere en der. Nej, man må selvfølgelig godt ringe op til mig og sige hej. Man skal selvfølgelig være på en ordentlig måde og sige goddag, og jeg kunne godt tænke mig at sige hej eller noget der, så. Jamen, jeg tror, vi har optaget din op. Det virker i hvert fald. Jeg optager 17 minutter. Men det virker simpelthen. Racerbanen vil lige optage 17 minutter, men det var så en del 7. Lige optager jeg lige køre lidt. Så ja. Skal vi ikke bare stoppe her, så er der en lille netopdel 8, eller 7 eller 8, kan jeg huske. Men jeg skal lige kravle rundt. Og skal lige se, om de sidder ordentligt sammen med skinnerne. Og så er de faktisk færdige her. Og jeg skal selvfølgelig ikke stå her. Så, og nu træder jeg på den selv, min bane her, jeg er ved at bakke tilbage her. Huha. Men jeg har simpelthen lykkes med at få den samlet, og den virker, men den er simpelthen for kort. Altså det jeg siger. Se her, der er kun tre skinner langside. Det er simpelthen for kort til at kunne gasse op. Og selvom det var tre gange så langt, så er det simpelthen at se bilerne er lynhurtigt. Men jeg vil stoppe videoen her, og tak for at se med.